Må jeg præsentere? Fiskeduskere! Et helt nyt produkt! Det er sundt fiskepålæg! Helt uden tilsætningsstoffer! Og fås i to mindre dåser med plastlåg til opbevaring. Det er let at smøre på, og det bliver, hvor det er. Og ungerne, de er bare helt vilde med det. Fiskeduskerne fås i tre forskellige varianter. Giv dem nu bare de madpakker, skal.